Når vi betragter svingbuen fra siden, så kan vi tale mere om det som svingplan. Og der er en del forskellige plan her, man kan give sig til at gå op i, men hvis vi nu bare lige generaliserer og kobler både køllehovedets og skaftets plan og kroppens planer sammen, og lige nu betragter det som en enhed, vi bare kalder for svingplan, så er opgaven sådan set, at vi skal holde det plan nogenlunde i det samme område. Og det plan arbejder igen også rundt om vores svingcenter. Så hvis vi kan holde vores svingcenter i nogenlunde det samme område, også betragtet den her vej, så har vi altså en rigtig god forudsætning for at ramme bolden godt, få god længde på, men ikke mindst også at sikre, at vi får en ensartet kurve. Fordi hvis vi herfra flytter for meget rundt, om det så er den ene vej eller den anden vej, på svingplanet, så begynder vi lige pludselig at kunne få nogle forskellige typer kurver. Så betragt dig selv fra siden i et spejl eller med et device, der kan optage dig selv. Og så se efter det her med, om du kan gøre kroppen kort i det område, der vender ind mod bolden. Og kan bevæge dig rundt på en måde, hvor det ser ud som, du holder nogenlunde den samme hældning ind over kroppen. Rundt, så svingplanet holder sig i det samme område.